Er det ikke? Jo. For det meste 4 eller 5. Hvis du tager dig tab, så skyder dig med nogen. Over eller bag. Åh. Oh. Låsgård. Og for han ikke død! Fordi han ikke låsgård for. Det er så fucking grim. De kører bag. Så nu kommer de. De kommer ned til mig. Hvad er de gør, ej? Det burde de. Det gjorde de ikke. Det gør de da. De smadrede roden. Lad os på, kom. Åh, åh, åh. Ja. Der er en inde i dørene. Der er en inde i dobbeltdørene et sted. What? Jeg har. Nå, så er han muligvis ovenpå. Han er ovenpå. Han kan ikke op og ned under. AAAAAH! Ned under, 100% under. Hvorfor lukker du ikke døren efter dig, mand? Hvorfor lukker du ikke døren efter dig, mand? Jeg er så dårlig til det her spil! Jeg er så god til det her spil! Du er så syg, mand! Ja, for vi har... Godt gået, beskidte hej! Du er så syg til det her spil! Det er jo... Det er jo vildt! Føler det stadig godt? Selv når ingen mener det. Selvfølgelig mener det. Jeg mener det, jeg skal ikke sige det vel, spasser. Du mener det, men vi ikke mener det. Ja. Åh, jeg skal dø. Ja, var det nemt. Vi står her live med Per. Hvor er han? Hvor fuck er han? Hvor er han? Hvor fuck er han? Hvor fuck er han? Hvem skal have det? Hvem skal have det? Vi vinder den her. Det er altid D-rank i morgen. De har plantet på en, så er det jo... Okay. Der er en tilbage, der er en tilbage. Okay, der er en mere, en mere. En mere. Sidste mand. Så har du den. Ja, det er godt. Det er tæt på. Det er... Der. Han er ham nede der. Ej! Var det træls. Der bliver kastet alt, hvad der findes i det her spil efter sommer. Jeg tror bare, hvor du kan se for hver... Ja, en mere! Der er en mere! Skynd dig, defuse! Den sidste! Defuse nu bare! Ej! Zombie! Vi har tabt! Der er bare en sidste mand tilbage. Jeg får ingen rang ud af at spille med de her gutter. Fuck et lorthold. Fuck dig, Gunnar. Fuck, jeg kan. Alligevel så er du den, der står og danser. Ja. Hold kæft, hvor var det! Meget sjovt at spille, gutter! Stem på mig. Ja, stem på Mette! Er I også trætte af, at jeg skulle have noget sagt? Ja, det er vi, Mette. Stem på Mette! Er I også trætte af alle de rettigheder? Data, det er vi. Vi har også bare sættet os på plads og få besked på, hvad I skal gøre. Mm. Oh, take it from us, mommy. Stem på mig. Snakker til en mor. Jeg sætter lige en flerpas på. Undtager lige de værste. Fordi... Mette Frederiksen. Fordi jeg siger det. Fordi jeg siger det. Vi kan godt skæde! Så kan jeg bare lide musikken. Hold kæft, man! Fuck, jeg må gå! Fucking spil til ryggen, zombie. Kæft! Hold kæft, jeg må gå! Bamboozled to the max.
Ja, det lækkert, hvor hvad, Martin? Du snyder jo. Det er tydeligt at se. Det er størrelse 40 HP, han havde MP. Seks! Åh! Jeg troede, du var min girlfriend. Så havde du lige at jamme til musikken. Don't worry, jeg fik kroner. Noget skorpion. Okay. Lemau. Damn it. Oh. Oh. Wow. Bad place. Bad place. Bad place. Oh fuck, I need a barrel, man. Run in. Er der barrel? Hvordan rammer du dem? Jeg fatter det. Jeg fatter det ikke! Have good fun luck. Han er lang, Per. Jeg er ved at sende erotiske billeder, eller hvad? Nu døde du så. Der er ikke tid til kamp. Der kaldes nudes. Men der er ikke noget, man. Oj. Jeg skulle lige tænke et halvt sekund over at skære knife. Nej, jeg skal op. Vi skal have en runde. Mindst. Ja, vi skal minimum have en runde. Jeg så ingen. Eller jeg skød i hvert fald ikke efter nogen. Det er godt, så er du pacifist. Ja. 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 Per siger, du er et lille barn. Ja. Nej, nej, nej. Jo, jo, det er rent, hvad Per siger. Du er et fucking det barn. Nej, nej, det er ikke det. Det er rent, man siger, du går med sut. Nej, men... Jo, no, det er rent, hvad Per siger. Jo, jo, jo. Det var ikke for at sige, at du var et lille spædbarn. Nej, nej, det var mere min fault. Nej. Karsten, hvorfor skød du mig? Hvorfor rejser du op lige foran mig? Ej, det gør jeg ikke. Somewhere. Maybe over the rainbow. Somewhere over the rainbow. Blue balls fly. Spil med. Hvor blød. Ja, hvordan? Hvorfor lader de mig gøre det her? Fordi jeg kan plante. Yes. I stay to watch you fade away. Oh, han er alene. Oh. Tomorrow I pick up. Så, hallo. Han er ved at lave på ovens. Så kan de køre dem væk. Det er sådan, man smutter våben i Mexico. Hvorfor noget? Bag helmballen. Op på en vogn. Der er der våben der, eller? Nå, nej, det er kvinde, jeg tænker på. Nej. Fuck dig! Fuck, man. Det skal du. Så jeg snyder mig, så tror de fandme, vi løber indenfor igen. Jeg ved. Jeg er blevet blindet, for jeg kan ikke se noget. Ja, jeg er blevet blindet, for jeg kan ikke se. Det er på slut! Hvor fanden er bomben? Hvor er det? Hvordan du er? De havde jeg før. Nå. Jeg tror lige næsten, du smug. Okay, det kunne da ikke. Seks. Så kan man også gøre det. Det er altid nemmere at ramme dem, når jeg ikke kan se dem. You know what we do now? We kill them! Yes, yes, exactly. Det lykkedes Alan at standse bomberyderen. Fuck, jeg fik et chok! Nu kommer jeg med! Nu kommer jeg! Nu kommer jeg! Ja, nu kommer jeg!